Mellers Grausgaard, du er lige kommet ind til nummer 4 i dit indledende heat på 100 meter hæk. Nu venter vi med spænding, om det er nok til at gå videre. Du løber 13.61, sæsonbedste. Ja. Er du tilfreds med dit løb? Ikke helt. Jeg får en god start, men op ad hækbanen, synes jeg, jeg mister lidt teknik. Jeg vil mene, jeg sagtens skulle løbe hurtigere, så jeg håber på at få en semifinaleplads. Ja. Og det er jo din EM-debut. Ja. Hvad følte du lige, da du gik i startblokken? Var der ekstra nervøsitet på? Jo, der var nervøsitet på. Det vil jeg sige. Men jeg følte ikke, at det sådan tog kontrol over mig, som jeg ellers har følt nogle gange før. Ja. Ja. Ja, men vi venter i spænding for at høre, om du kommer i finalen. Tak skal du have.